Hej og velkommen. Jeg sidder her med biolog Jakob Skibsted Christen. Og Jakob, du er her for at fortælle os noget om drivhusgasser. Ja. Og global opvarmning. Kan du prøve at starte med at ligesom fortælle os, hvad er drivhuseffekten? Altså drivhuseffekten, det er... Hvis jeg har egentlig også lavet billedkunst på A-niveau på universitetet, så nu kan jeg også lige, den har jeg tegnet her til demonstrationen her. Hvis nu siger jeg det her, den grønne ting her, det er solen stråler, så rummer de ned og rammer jorden her, og så bliver de så dikteret op igen, når de så rammer jorden. Men så drivhuseffekten, det er så, når de rammer solenlaget, så drivhuseffekten gør så, at kun nogle af solen, de ryger ud fra jorden igen. Og resten vil så reflektere ned på mod jorden igen. Og det vil så opvarme jorden. Ja, det var jo meget flot illustreret, det der, Jakob. Kan du prøve at fortælle os, hvilke faktorer, der har indflydelse på, på drivhuseffekten og jordens temperatur og dermed jordens klima? Altså, det er jo netop, der er de såkaldte drivhusgasser, og f.eks. CO2, som nok er den kendteste, der bidrager til drivhuseffekten. Det gør, at den bliver stærkere, så det bliver sværere for solens stråler at slippe ud igen. Ja, og hvad forstås ved en sådan drivhusgas? Det er jo en gas, der sådan styrker drivhuseffekten. Og ja, videre. Ja, hvilke gasser er drivhusgasser, og hvor kommer de fra, disse forskellige gasser? For eksempel CO2, det er kommet fra fossile afbrændinger. For eksempel når man brænder træer, eller når du kører rundt i din bil, så den kemiske proces, når benzinen bliver afbrændt, det bidrager så også til CO2-udslippet. Så er der også metangas, som er sådan en naturgas, som også bidrager til, at det kan for eksempel komme fra køer. Og ja. Producerer køergas? Jamen altså ja, alle producerer gas, også mennesker. Og hvordan gør vi det? Det er, når de putter og fiser og så videre og så videre. Nu skal vi lige holde sproget lidt rent. Det er, finere ting, vi kender her. Hvilke forskel er der så på, eller hvorfor er der forskel på CO2-udslip per indbygger i, i den rige verden i forhold til de mere fattige lande? Det er jo fordi, at hvis du tager et land for eksempel som Kina og Indien, så der bor mange mennesker i dem. Men det er ikke alle, der sådan er rige og sådan ting. De har ikke lige så meget industrialisering eller industri som andre lande, f.eks. USA. Og så de... pis, nu er jeg fuldstændig at fejle. Det går nok. Selv de dygtigste kan jo fejle. Ja, vi springer hurtigt og elegant videre til næste spørgsmål. Nej, vi tager det lige igen. I fattige lande, de har ingen industri. Og så udstipper det ikke lige så meget CO2, som de rige lande, som har en industri. Færdigt. Ja, det lyder jo også rigtig flot. Hvilke muligheder er der for at begrænse disse drivhusgasser, og hermed begrænse den globale opvarmning? Det er alternative energiformer, for eksempel vindenergi og vand, og solenergi og atomkraft. Atomkraft er det selvfølgelig også problemer ved, men det er i hvert fald en alternativ løsning. Ja. Nu er der meget tale om, at vi skal stå sammen i disse tider. Altså, vi har jo Kyoto-aftalen, der udløber i 2012. Er det efter 2012 nødvendigt, at vi laver en sådan aftale for at holde vores CO2-udslip og andre klimaproblemer nede? Det er det. Altså, uden en fælles indsats, så kan jordens miljøproblemer ikke løses. Kan du hurtigt rise op for os Kyoto-aftalen? Hvad går den ud? Altså, det er jo en international miljøaftale, hvor landene skal under på, at de vil få nedsætte udslipning af drivhusgasser. Og hvorfor er det svært at lave en sådan aftale? Det er jo, som jeg kom til at forklare lidt tidligere, så er det nærmest fordi, for eksempel Kina, så de hellere vil tage på økonomisk vækst end miljøet. Altså, de hellere vil opbygge deres land og deres industri, end at sådan passe på miljøet. Ja, og på de fine ord, så vil vi sige tak herfra. Mange tak, Jacob. Det var dejligt, at du ville kigge forbi. Det var så lidt. Og vi håber, at vi ses igen i næste uge. Hej hej.